Ej, hvor er det virkelig konverteret. Ja, tak. Hvad vil du sige konvertere? Altså, nu skal jeg sige den vigtigste ting, og det er trosbekendelsen. Hvordan gjorde det? Skal du sige, at man adlyder, der ikke er nogen anden Gud end alle, og Muhammed er hans budbringer. Han skal i skole i livsskole. Hej! Nu skal det min tur til at læse. Ej, hallo, lad os lige gå. Han pakker sin taske. Han møder sine Hallo? venner. Det Han er vasker sig. Nej, det er ej. Han spiser morgenmad. Hallo, kan vi gå? Det er bare noget rent lort. Hallo, kan vi godt gå? Nej, Jo, vi skal også lige over til de andre små børn. Nej, hallo, stop nu. Nej, kom. Det er ikke sjovt. Skal jeg også. Hallo, hvad laver du? Du kan ikke bare smide med folks ting. Det kan jeg sgu da lade. Hallo, det må du altså ikke, Ida. Hallo, stop lige. Fuck, jeg er sulten. Der er også mig. Skal vi gå i 7? Jo. Det er sådan fuck mange tilbud. Det er Skal du have noget med? Jeg kan ikke gå med. Jeg er faster. Faster? Ja. Altså, du. Hvad er om i dag? Nå, så du skal ikke have noget med? Nej. God tur. Ja. Det kan mig. أكبر الله أكبر You make a woman go